alle I dejlige internetfolk ude fra internettet af. Tak fordi I kigger med, og tak for alle de søde beskeder og kommentarer, I skriver på mine videoer. Jeg er vildt glad for det. Tusind tak skal I have. Bliv endelig ved med det. Nå, lad os se, hvad skal vi lave i dag? Jeg har på nogle streams her, har jeg været i gang med at prøve at få græs til at gro på min ø, i stedet for, mycelium. Det er nu lidt kønnere, synes jeg. Jeg har prøvet på to forskellige måder. Jeg har prøvet at grave det her væk, og så fik jeg en en hakke med silktouch på, som jeg så hentede noget græs et andet sted og puttede ned, og så er det så at få lov til at sprede sig. Men det er lidt en kamp, fordi hvis der er en jordblok, og der er græs på den ene side og mycelium på den anden side, så er det sådan lidt tilfældigt, hvem af dem, der vinder. Men de kan ikke overtage hinanden, så I kan se, der er en linje her, hvor det der mycelium, det kan ikke komme over på græssiden og omvendt. Det er kun, hvis der er en jordblok, så kan en af dem få den jordblok. Så herovre på den her ø har jeg så prøvet på en anden måde, hvor jeg hældt vand ud over hele øen, med en masse spande med vand over det hele. Og det har så også lykkedes mig at få det hele til at blive til jord, og så plantede jeg et par græs, og det har så fået lov til at sprede sig af sig selv. Så nu den her lille ø herovre, den er også blevet til græs. Det er rigtig fedt. Men jeg tror, jeg vil prøve på en tredje måde over på den her ø, og det skal vi prøve i dag. Men jeg vil lige fortælle, at i min sidste livestream, der døde jeg. Jeg faldt i lava og mistede alle mine ting. Alt, hvad jeg havde lavet. Alle mine gode items og sådan noget. Og jeg har så siden da brugt 3 timer ved at stå nede ved min lille mobfarm dernede, og enchanted, og brugt de fleste af mine diamanter, og det meste af mit lapis. Men nu har jeg så fået et nyt sæt armor, en god hjelm her med Respiration Aqua Affinity, så jeg kan ånde under vandet og grave under vandet hurtigt, og så Protection and Unbreaking. Den her, den fik desværre thorns, og I kan se, hvor meget mere skade den har taget end alt mit eget armor. Og det er fordi, når der er thorns på et stykke armor, så hvis du bliver ramt, så er der en chance for, at armoren den vil ramme vedkommende tilbage, altså den, der slår på dig, tager skade. Det er det, thorns gør. Når det sker, så overruler den unbreaking, og så mister den durability, selvom den har unbreaking. Og derfor går armor med thorns meget hurtigere i stykker, og derfor kan jeg ikke lide at have det på mit armor. Så har jeg lavet på nye bukser og et par sko her, der er rigtig gode med Deathstrider og Featherfalling på. Indtil jeg har fået råd til at lave det her i diamanter for mending og sådan noget, så er det måden, jeg vil gøre det på. Bruge jernarmer. Men fordi jeg har Deathstrider, så betyder det, at jeg kan gå hurtigt i vandet og under vandet, og jeg kan se under vandet, fordi jeg har Respiration, så det er rigtig fedt. Så har jeg også lavet nogle nye tools her. Den overlevede den her, fordi jeg havde den i en kasse, men jeg har fået den op til Efficiency 5. Jeg lavede en skovl, jeg fik Silk Touch på den endelig. Jeg tror, jeg lavede 5 skovle, før jeg fik en med Silk Touch på. Så har jeg lavet et nyt svær, som har fået alt muligt på nær det, jeg gerne ville have, nemlig var Sharpness. Det har fået Smite i stedet for. Og så har det fået Knockback og Fire og Looting. Og det ville jeg sådan set helst ikke have haft, at det havde. Men det kan jeg ikke rigtig lige gøre noget ved nu. Så har jeg fået lavet en økse her, som har Fortune. Og det vil sige, når jeg fælder et træ, og jeg slår på bladene, hvilket er en dum idé at gøre, så får jeg flere saplings. Og når jeg fælder de her svampe her, så får jeg flere af de her mushrooms. Ellers så ved jeg ikke, hvorfor man skulle have Fortune på en økse. Det ved jeg ikke lige. Det kan være, der er en god grund, så kan I skrive det nede i kommentarerne dernede. Sidst så har jeg lavet mig en ny bue, som har fået punch, det vil sige, at det ryger baglæns, og så har dennes power, og så fik jeg endelig infinity på en bue. Det måtte jeg også gøre mange gange, før jeg fik en med infinity på. Så nu skal jeg ikke hele tiden rende rundt med en hel masse pile på mig. Det er rigtig godt. Det jeg vil gøre nu, jeg tror faktisk, det var alle mine nye tools. Det jeg vil gøre nu, det er, at jeg vil lige fjerne alle de svampe, de her store svampe, der er på den her ø her. Og så vil jeg prøve at oversvømme den på en ny måde. Og det skal vi prøve at kigge på sammen lige om lidt. Men jeg vil lige fjerne alle svampene her, og så skal vi prøve at oversvømme den her ø på en ny måde, jeg har set i en video for nylig. Og jeg tænker, det kunne jeg lige prøve. Så det gør vi sammen om 2 sekunder. Så har jeg fået fjernet alle svampene, og jeg har fået sådan uniformiseret øen en lille smule, som jeg kan sige det. Der var nogle huller i den, jeg har dækket over, og der var nogle caves nedenunder, jeg lige har undersøgt. Men så tror jeg faktisk, den er klar nu til at blive oversvømmet. Så lad os prøve at gøre det. Og det jeg så, man kunne gøre, det var, lad os starte her på toppen. Det er, at du går et stykke op. Lad os sige her. Og så hælder du en vandspand ud. Sådan. Den vil så flyde ned, og så dække noget af øen, som I kan se her, ikke? En del af den i den side, og vand vil altid tage den korteste rute ned, det kan komme til. Så herover der har det gjort ret meget. Men man kan så, I ved, man kan få vand til at sprede sig. Så ved at gøre sådan her, så kan jeg simpelthen få vandet til at sprede sig herhenad.
Sådan. Og så kan jeg gøre det samme herover. Lige så langsomt vand, det vil løbe. Sådan. Og nu kan I se, nu dækker en spand vand. Den dækker meget mere af øen, end på den måde, jeg gjorde det derovre. Der løb jeg rundt og satte en masse spande vand. Og det tog lang tid at tage det væk igen. Så ved at gøre det på den her måde, så kan jeg simpelthen bruge en vandkilde. Og så kan jeg få den til at dække et meget, meget større område. Og når det så hele, det er ligesom færdig med at blive lavet om til jord i stedet for. Det, der sker egentlig, hvis ikke I er klar over, det er, at hvis mycelium eller jord bliver dækket af vand, så dør det, der er nedenunder. Og så bliver det til mycelium eller græs. Så dør det, der er nedenunder, og bliver simpelthen lavet om til jord. I kan sikkert se, ja, I kan se, at det begyndte herinde allerede. Så det mycelium, der var herinde, eller det kan også være, at det var, fordi jeg gravede, men det vil alt sammen dø og blive bare til jord. Og så når det hele det bliver til jord, så kan jeg så plante et par græs, og så vil græsset sprede sig, og den her ø her vil blive til græs i stedet for. Så det, jeg gør nu, det er, at vi kan så gøre sådan her. Gå en ned og ud, og så kan vi få den der til at gå væk, og så kan vi simpelthen fortsætte. Så kan jeg bare svømme op her, og så kan vi fortsætte ud af på den her måde. Og på den måde kan vi få en vandkilde til at dække rigtig, rigtig meget. Og ikke, er det ikke nok med, at det er rart, og det er nemmere. Det kommer også til, når vi så skal fjerne det igen. Altså, når vi skal fjerne vandkilden og alt vandet. Så er der kun én vandkilde, vi skal gå op og fjerne. Og så vil alt vandet fra hele øen forsvinde, fordi det hele kommer fra den samme kilde. Så hvis vi lige tager den der væk og går herned, og så kan vi fortsætte ud af her. Så det vil jeg gøre over så meget af den her ø som muligt. Og så komme tilbage, når det ligesom har fået lov til at stå et stykke tid. Og så kan vi prøve at fjerne vandkilden og se, hvad der er sket. Nu har jeg brugt et kvarter 20 minutter på at dække hele den der ø. Det er en lille ø, så det tog ikke så lang tid. Men prøv at tænke, hvis vi kunne gøre det ved sådan en stor ø som den her. Det vil ikke komme til at tage evigheder. Men og der er kommet køer tilbage her. Det er rigtig godt. Jeg vil lige vise jer noget andet, jeg har gjort siden sidst. Jeg har arbejdet på et par ting. Jeg vil lige vise jer, at hernede, jeg ved ikke, om jeg viser jer det her sidste gang, en lille midlertidig Netherwart farm der. Og herinde er vi med min monster spawner tingeling. Her har jeg tilføjet et enchantment table, så jeg ikke hele tiden skulle løbe op derop for at enchant. Så nu falder de ned her, monsterne, bum, og så smadrer jeg dem, tikkede bang bang, så de dør af det med sweeping edge. Og så har jeg looting på det her svær også. Og så har jeg nogle hoppers, der bare putter tingene over i den her kiste her. Her ved siden af har jeg så bare stillet en enchantment table. Jeg har også fået lavet mig et par ender chests her. Det er jo bare lidt blaze rod og sådan nogle ender pearls. Og jeg har ikke så mange ender pearls, så jeg har kun lavet to. Så jeg har en her, og så har jeg en oppe ved min base deroppe. Og her har jeg så min enchantment. Det er de diamanter, jeg har tilbage i det der. Og så har jeg ellers, hvis jeg får nok XP her, så kan jeg stå her, og så kan jeg enchant. Så det var en af de ting, jeg har lavet siden sidst, og jeg har stået rigtig meget dernede for enchant en hel masse ting, fordi jeg mistede alle mine ting, der er faldt i lava og døde. Og jeg skal nok vise jer, hvorhen det skete lige om lidt. Men hernede har jeg løbet ud. Jeg har kigget på nettet, jeg har googlet Minecraft Slime Finder, og så har jeg brugt en af de der applikationer, der kommer frem, hvor du indtaster dit seed, og så viser den der, hvorhen der er slime chunks. Og det her, det er den nærmeste slime chunk, der er uden for min Mushroom Island, fordi det hjælper ikke noget at lave en slime chunk, eller altså inden under Mushroom Island, fordi der vil ikke spawne nogen. Så det her, det er den første, der er udenfor, og hvis I vil lave den selv, så skal I skrive de her to tal ned, nemlig 752, 191, og så skal I grave ud over til de her koordinater, her, 767 og 176. Det er den chunk her, og det her, det er en slime chunk, og der er spawnet nogle slimes hernede. Jeg har fået nogle slimes allerede, men det sker meget sjældent, fordi alle hulerne her omkring, de er ikke blevet lyst op. Det vil sige, at monsterne, de slås om steder, hvor de gerne vil spawne. Der selvfølgelig har hulerne indenunder selve Mushroom Island, det er ligegyldigt, at de ikke er lyst op. Der kan ikke spawne noget der alligevel. Men alle de andre huler rundt omkring, altså ude under havet, der kan der spawne monster, og det vil sige, at jeg får ikke så mange slimes dernede. Og jeg har ikke nogen passiv måde at samle slimes op på. Så hvis de spawner dernede, og jeg ikke er dernede, så de spawner de bare igen, når jeg kommer langt nok væk. Så det var de to ting, jeg har arbejdet på her i min base. Mens vi lige venter på, at vandet over på en ø, jeg lige har oversvømmet, det får alt det der mycelium til at dø, så vil jeg lige vise jer en anden ting. Nemlig, jeg har været nede i Nether en hel del mere.
Og hernede har jeg været over i et det der fortress, vi fandt sidste gang. Og så har jeg fundet et sted, hvor jeg kan få Wither Skeletons til at spawn. Det ser pænt ud, det der vand derovre, synes jeg. Det kan jeg godt lide. Sådan. Og vi løber herned af den her. Og så løber vi hen til det der Wither, eller det der Nether Fortress, der er herhenne. Og så nok lige prøve at have taget koordinaterne frem. Der er nogen, der har spurgt efter det. Og der er så fundet nogle steder, hvor de her fortress gangstier, de krydser hinanden, hvor der ikke er overdækket. Hvis du har to gangstier, der krydser hinanden, og der ikke er noget overdækket, så kan du lave en så kan du lave et sted, hvor der kunne spawne mange Wither Skeletons. Her er et lille godt trick, hvis ikke I kender det. Skyd en ghast, og så skift til jeres lootingsvær lige før, at pilen den rammer dem. Fordi så det, der sker, når et monster det dør til at du slår det ihjel, så tjekker den, hvad du har i hånden, lige når monsteret det dør. Og hvis du har et lootingsvær i hånden, lige når ghasten den dør, så vil du få looting-effekten på den ghast. Så det er en rigtig god måde. En anden ting, du kan gøre, det er at tage buen i den anden hånd, og så have sværet her. Og så på den måde kan du skyde, og så stadigvæk få looting-effekten. Nu er vi kommet herover til det her, hvad hedder det? Nether Fortress. Og I kan huske, at jeg løb rundt her sidste gang. Det, jeg så har gjort nu, det er, at jeg har gjort gangene her bredere, hvor der kan spawn Wither Skeletons. Dem har jeg gjort bredere, og så har jeg puttet et stone slabs her i midten, fordi det gør det nemmere at se, når der spawner noget mørkt. Der er mørkt hernede, så det er godt at have nogle lyse blokke, når du bygger. Og så kan jeg så bare følge de her stier, jeg har lavet. Og der, hvor der er stier, der vil der kunne spawne Wither Skeletons. Og herude er der så to steder, hvor der er en af de her gangbroer, der går her. Og så er der en, der krydser her. Og lige sådan derhenne. Og der, hvor de krydser, der vil der være i den 19x19 område rundt om. Der vil der kunne spawne Wither Skeletons. Se, nu gør jeg sådan her, og jeg har min bue i min offhand. Og jeg har mit svær i min main hand, og det vil sige, når jeg skyder dem her, så får jeg looting-effekten. Så det vil sige, at jeg får flere blaze rods, og jeg får flere alle de her ting. Og det er så her, jeg løb rundt og byggede det her. Og heroppe, der er en, heroppe er der en blaze spawner, og den måde, du kan stoppe en spawner fra at spawn, det er ved at dække dens 9x9 område rundt om den, hvor der kan spawne ting i spawnerens højde og en nedenunder. Hvis det er et monster, der er to blokke højt. Så i det her tilfælde, hov, hej, der sådan, jeg har ikke fået nogen skolds endnu. I det her tilfælde, der er det bare to blokke højt, og så en 9x9 rundt om spawneren. Så kan der ikke spawn blazes fra den spawner, der er deroppe. Jeg har ikke lyst til at ødelægge spawneren, så jeg har bare pakket den ind på den der måde. Men i det, jeg gjorde det der, jeg pakkede den ind, der gik jeg rundt på den her kant her og holdt shift nede. Nu skal jeg gøre det igen. Og placerede blokke, og så var der så spawnet en blaze herovre, som skød mig i ryggen. Og så faldt det dernede i det lava dernede, jeg vil ikke vise jer det for meget, hernede. Og så faldt det ned og døde og mistede alle mine ting. Så det var lidt trist. Men jeg har genskabt mine ting, det er ikke en katastrofe. Så her kan jeg nu løbe frem og tilbage. Og se om jeg kan få nogle Wither Skeletons til at spawn. Og jeg plejer også at slå, de andre beboere af Nether ihjel, zombie pigmen, fordi hvis du slår dem ihjel, så er der større chance for, at der spawner noget, du kan bruge. Der er en Wither Skeleton her et eller andet sted. Der er han. Hej. Sådan. Jeg har stadigvæk ikke fået et skold. Jeg har efterhånden slået en del af dem ihjel. Jeg har ikke fået noget skold endnu. Det er lidt irriterende. Fik jeg et? Nej, det gjorde jeg ikke. Så det er det, jeg har gjort. Nu vil jeg lige bruge lidt tid hernede og løbe rundt. Og så løber vi op og kigger, om det der mycelium, det er dødt. Nå, jeg er blevet utålmodig. Jeg gider ikke vente længere. Så går det nogle gange. Så nu prøver vi at fjerne den her vandkilde, der er heroppe. Og så prøver vi at se, hvad der sker. Det kommer nok til at lagge en lille smule. Fordi at der er en masse blokke, der skal opdateres. Og lys skal opdateres. Noget af det, der lagger Minecraft allermest, det er, når lyskilder skal opdateres. Og alle de her blokke her, de har været en lyskilde, som skal opdateres. Så nu vil vi prøve at se. Og så skal jeg... hopper vi lige herop, så vi prøver at se det hele forsvinde. Det kan være, at vi kan tage den her frem, så kan I se mine frames herop. 60. Det bliver på 60 godt nok. Okay. Jamen, det er godt nok. Lad os tage den væk igen.
Okay, det er ikke perfekt hernede, det kan vi se. Okay, nu kan jeg mærke det, når jeg kommer herned. Så vi skal, nu skal vi være lidt hurtigere, så skal vi rundt og finde alle de her steder, hvor det ikke er forsvundet helt, for ellers begynder det bare at sprede sig igen. Og på samme tid, så kan jeg så få sat noget græs ned og beholde den her facon, så det spreder sig hurtigere, end jeg kan nå at placere det højst sandsynligt. Men det er meget bedre end den anden måde, jeg har prøvet på. Så jeg vil lige gøre det her et stykke tid. Der er ingen grund til, at I ser, at jeg fjerner hver enkelt af de her blokke. Og så når jeg tror, jeg har fået det meste, så kommer jeg lige tilbage igen. Så vi ses om et øjeblik. Så tror jeg, jeg har fået det meste. Nå, der var lige noget herovre. Vi skal nå at få det, inden det begynder at sprede sig. Og så vil jeg gå rundt og putte sådan en tilfældig græsblok ind her og der. Og samtidig så kan jeg lige kigge. Ej, der er noget herovre også. Jeg skal godt nok være opmærksom på det her. Grunden til at bruge græsblokke, det er fordi det kan det der mycelium ikke sprede sig til. Hvis jeg bare brugte almindelig dirtblokke, så ville det kunne sprede sig til det. Så men jeg tror det var det hele. I kan se der er nogle steder her, hvor jeg har været. Der ligger nogle blokke, jeg ikke har fået samlet op endnu. Men jeg tror det var det meste. Så skal jeg så bare have taget det der hvad hedder det der Staffeli scaffolding, jeg ved ikke om hvad det hedder på dansk. Ned, hvor jeg har haft vand til at hælde ud over. Det er kun fra én vandkilde, det er ret cool faktisk. Så det vil jeg lige, hente nogle shears. Ja, jeg har ikke nogen. Og så vil jeg tage det ned, og så tror jeg, jeg vil hælde vand over nogle af de andre øer også. Måske ikke lige nu, men på et eller andet tidspunkt. Så det var rigtig godt. Vi skal også lige prøve at, hente et kort. Jeg vil prøve at opdatere kortene og se, hvordan det ser ud. De er lige herovre, så det tager ikke lang tid. Lad os prøve at se. I kan se, det er den der ø, vi har gjort nu. Så hvis vi tager det her to, og så man kan allerede se det nu. Så efterhånden, som jeg kommer tættere på, så ændrer den det. Ja, sådan. Og man kan også se, at jeg har ændret, fjernet den der mushroom. Ja, I kan se det der på kortet. Det er faktisk rigtig cool. Og der er ikke, jeg kan ikke se nogen lille pletter på kortet. Så jeg tror, jeg har fået det gjort godt nok. Der er ikke noget på den der. Men den der er i hvert fald ændret. Det er rigtig cool. Jeg har lavet nogle andre kort også. Og jeg har været ude i verden for at få dem fyldt ud. Det ser mystisk ud med sådan en streg der, hva'? Og det der. Men efterhånden så skal vi lave det hele grønt, tror jeg. Eller en anden farve, det ved jeg ikke helt endnu. Men jeg har et andet kort herinde. Der hænger her på væggen. Og I kan se, der er det heller ikke blevet opdateret. Lad os prøve at tage det ned. Og så se, om det bliver ikke opdateret, før jeg løber derover. Nej, I kan se, det er deroppe. Hov. Det er deroppe. Og det har fået det grønne derved. Hup. Sådan. Og så har jeg et kort i min den her. Det er så et kort, jeg har zoomet helt ud. Og der er min lille ø, den er heroppe. Og så herovre den mesa, vi har været over i nogle gange. Og hernede er sådan en ice spike biome, hvor jeg har været nede faktisk og hente nogle ressourcer. I kan se, her jeg har hentet noget packed ice og noget almindelig ice. Og her er nogle af alle de her bøger, jeg har fået lavet. Efterhånden, som jeg har stået dernede og enchanted. Og nogle af de her ekstra værktøjer, jeg har fået. Sådan så jeg har noget backup. Og sådan så efterhånden, som de her de bliver slidt, så kan jeg bruge de her værktøjer til at reparere dem med, indtil jeg får mending. Der er nogen, der har spurgt mig om, hvordan får du sådan et kort skaleret ud, så det fylder, altså så der er så meget på kortet. Og det er sådan set meget simpelt. Hvis vi lige tager et kort, eller et kompas, sådan her, og så lige laver det sådan, så skal vi have noget papir. Har jeg noget papir? Det har jeg vist ikke. Vi skal lige ud og hente noget herude. Boop. Sådan. Så kan vi lave det her om til papir, nemlig. Whoop. Det var ikke sådan, man gør. Det er sådan der. Hvis du vil tage et kompas med papir rundt om, sådan, så får du et empty kort, og det er vigtigt, at du aldrig shift-klikker, når det har med kort at gøre. Altid tag det, klik ud på den der måde. Hvis du så højreklikker, så laver den et kort over, hvor du er henne. Du vil ikke være i midten, den tager på chunk-basis, så du vil ikke altid stå i midten. Og det kan I også se på det her kort, hvor det er sådan, at i stedet for at jeg er her i midten, så er jeg oppe i det her hjørne. Og på det store kort, jeg har herinde, der er jeg faktisk helt oppe i toppen af kortet, i stedet for inde i midten, selvom jeg lavede kortet herop. Den måde, du så zoomer kortet ud på, det er, at du bare putter papir rundt om det. Så I kan se, der står nu scaling 1:1. Det vil sige, en prik er en blok. Og det vil sige, at det her det er 64x64 blokke. Så kan vi tage kortet herind, og så putte papir rundt om det en gang mere. Og så kan I se herovre, så tager det ud, bum, så er det zoomet en lille smule ud. Der står stadigvæk scaling 1:1.
Hvis vi gør det en gang mere. Sådan. Og husk aldrig at shift-klik det ud. Så står der scaling 1-4 nu. Hernede, når vi peger på det. Og det siger, at det er level 2 ud af 4. Og det vil sige, at jeg kan level det, scale det ud flere gange. Og hver gang du scaler det ud, vil det vise lidt mere af gangen. Så det er den måde, du får kortene gjort zoomet ud, eller hvad man skal sige. Lad os lige tage sådan en der, så kan vi hænge det her ved siden af. Så det er zoomet 1 ud, og det her det er zoomet 2 ud, hvis det giver nogen mening. Så det er den måde, du laver det på. Og det er vigtigt at få hele kortet udforsket, ellers så kan du se igennem kortet. I kan se, der er sådan ligesom kryds og tværs patterne. Så hvis I ikke får det hele zoomet helt ud, så kan man se, hvorhen den her item frame den er bagved. Og hvis du så hænger kort ved siden af hinanden, så vil det være grimt. Så det er vigtigt at få udfyldt alle blokkene. Så, hov, nej, det var slet ikke det, jeg ville. Sådan. Nu har jeg lavet mig en masse shears her. Og så vil jeg gå over til det der ned, der hænger derovre. Men jeg fandt en ting herovre, så jeg kan finde det undervejs. Det er nemlig et eller andet sted lige her omkring. Der er simpelthen et hul ned. Er det herovre? Nej, hvor er det henne? Er det her? Ja, det er lige her. Hernede er der nemlig en spawner. Og for en gangs skyld er jeg glad for at se, at det er en zombiespawner. Jeg tror, det er en zombiespawner, det ligner en zombie derinde, gør det ikke? Jeg synes, det ligner en zombie. De kan ikke spawne hernede, fordi der er lyst, og det er under vand. Så kan de ikke spawne. Der er ikke mørkt nok, og der er ikke luftblokke nok til, at zombien kan spawne. Men grunden til, at jeg er glad for, at jeg har fundet den, det er, fordi jeg vil bruge den her spawner og lave den om, sådan så at jeg kan, når monsteren de spawner, så vil jeg slå zombierne ihjel, men dem, der spawner som zombie villagers, dem vil jeg så se, om jeg kan kurere, så vi kan få nogle villagers i gang. Det vil jeg ikke gøre i dag. Jeg tror, jeg vil arbejde på det enten på en stream eller off-cam. Men jeg bare får sat det her område op, så jeg kan få de her monster her til at spawne, og så komme ud, sikkert skubbe dem sidelæns med noget vand, lave alt det her nede under jorden, og så have et sted, hvor jeg kan få dem til at stå i række efterhånden, som de kommer ud, og så kan jeg stå og nakke dem af dem, jeg ikke vil bruge. Og hvis der er en zombie villager, så kan jeg tage ham til side, og så kan jeg kurere ham, og vi kan få nogle villagers i gang. Så vi kan få lavet en village breeder, så vi kan have lavet en egen golem farm, og alle de der ting. Men nu vil jeg gå i gang med at tage alt det her ned igen. Det skal I ikke sidde og se på. Så jeg vil afslutte episoden her. Jeg håber, I har nydt den. Så vil jeg sige tusind tak, fordi I så med. Pas rigtig godt på jer selv, og så ses vi alle sammen næste gang. Hej hej!